Så stå stille, mens jeg tager et billede. Jeg kan ikke finde den nu. Jo, den kommer der. Ja, kommer den med. Så er jeg alt. Jamen det skal den. Kom nu. Ej, så vender den rundt. Hvor er den så henne? Den er lige derude med det. Ja, det er jo umuligt. Se, så så der en anden fisk foran. Ja, en flaskepost. Jeg synes jo, du skulle komme tilbage. Så jeg kan få taget et billede. Det var, du kan tage dem derovre med selen til. Det virker sådan nogle grimme fisk, der er i Danmark. Det er makrel, den der. Ja, ja. Men de står Det smager de godt. De smager nemlig rigtig godt. Prøv at se den der, den er grim. Den kunne den. Ja, de er sgu rigtig gode, når de kommer ind og chili sovs sådan en bøg. Ja, det er fint. De står grimme. Så er det hornfisk også. Ja, de smager godt. Så er de røge.